som er et monster, som er ret mærkeligt provokerende, og som driller folk. Han bor normalt herovre i de her områder her, og han er kendt for at være så... Hvordan er det så at være sæson derude? Hvordan er det at sæson derude? Altså... Hvad sagde du? Hvordan er det at sæson derude? Altså, man tænker på dit hoved og sådan noget. Fuck dig! Jeg ved ikke, hvad jeg kan gøre. Jeg kan finde på hvad som helst. Han har set ud til at være sporløs forsvundet. Vi går og leder efter ham, men... jeg skal ikke, hvor han er. Fuck dig, mand! Det er sådan noget. Hvad arbejder du sådan, altså? Pimp. Det var så interviewet og dokumentaren om den. Ja, vi har hørt det.